Matthæusevangeliet. Bibelen, Det Nye Testamente på hverdagsdansk. Gratis lydbog for alle. Se, jomfruen vil blive gravid. Hun skal føde en søn, og han skal kaldes Immanuel. Det navn betyder, Gud er med os. Da Josef vågnede, stod han op og gjorde, som englen havde sagt. Han accepterede at gifte sig med Maria, men havde ikke ægteskabeligt samliv med hende, før hun havde født. Maria fødte så en dreng, som fik navnet Jesus. Bibelen, Det Nye Testamente på hverdagsdansk. Her kan du høre om, hvem Jesus var. Jesus svarede, jeg er vejen og sandheden og livet. Ingen kan komme til faderen uden gennem mig. Hvad han gjorde, Blinde får deres syn, lamme går omkring, spedalske bliver helbredt, døve får hørelsen, døde bliver levende, og der forkyndes godt nyt for dem, som erkender deres behov for hjælp. hvordan Jesus også i dag sætter mennesker i frihed. Hør om, hvordan Guds mirakuløse kraft med helbredelser og andre under finder sted, selv efter at Jesus tog afsted. Peter bad dem alle om at gå udenfor, hvorefter han knælede ned og bad. Så vendte han sig mod den døde og sagde, Tabitha, rejs dig op. Hun slog hende op, og da hun så Peter, satte hun sig op. Han gav hende hånd. Og hør, hvordan vi skal leve vores liv som kristne i dag, og ikke mindst, hvordan vi kan få det evige liv i himlen og undgå Guds dom. Hvis du ærligt kan sige, Jesus er herre i mit liv, og hvis du i dit hjerte tror på, at Gud oprejste Jesus fra de døde, så får du det evige liv. Senere gav Jesus sine disciple følgende befaling. Gå ud i hele verden og forkynd det gode budskab for alle mennesker. Den, der tror og bliver døbt, vil blive frelst, men den, som ikke tror, vil blive dømt. Og disse tegn skal følge dem, der tror. Med fuldmagt fra mig skal de drive dæmoner ud, de skal tale med nye tunger, og hvis de kommer til at tage på slanger, vil der ikke ske dem noget. Skulle de drikke gift, vil det heller ikke skade dem. Og de skal lægge hænderne på de syge, så de bliver helbredt. Glæd dig til at lytte til Guds ord, og lad det forvandle dig dybt inde i hjertet. Hør Det Nye Testamente på hverdagsdansk på www.lyttilbibelen.dk. Bibelen, skrevet af mennesker, inspireret af Helligånden.